Velkommen her til Let Sushi på Bruunsgade i Aarhus. Endnu en restaurant, vi lavede her i oktober måned på rekordtid. Indenfor vil I se indretningsarkitekt Helle Flors streger på alle inventaret. Et af de gode elementer her på restauranten på Bruunsgade er de her rumdeler, som vi egentlig har brugt hos Let Sushi før os. Vi har hernede restaurantdelen, hvorimod herovre er mere takeaway-afdelingen. Så er vi på Aarhus Central Food Market, hvor vi jo lavede den her stand for Let Sushi på rekordtid. Da vi fik udleveret standen her bag mig, fik vi kun det rå gulv. Og vi havde 2,5 uge fra at tegningerne lå klar til, at det her skulle åbne. Så vi havde rigtig travlt. Min produktion i Danmark og min produktion i Litauen, de sagde, det kan vi slet ikke nå, Christian, det her. Så jeg måtte finde og alliere mig med den lokale tømrer- og snedkermester Jørgen Slot. Vi fandt så sammen til ud af systemet, hvor vi kunne bygge det på stedet. Og vupti, så var vi færdige på 2,5 uge, klar til åbning 1. oktober. En fuldstændig opbygget stand her fra Let Sushi på Aarhus Central Food Market. Velkommen til Let Sushi her på Åboulevarden. Det er en restaurant, som vi har renoveret på 14 dage for Let Sushi. Og vi har lavet alt specialinventar, vi har fået sat i stand, vi har malet, vi har lagt nye gulve, vi har lavet el og VVS. Kom med her, skal jeg fortælle jer mere om processen. En af grundstenene i vores renoveringer og vores projekter, vi laver for Let Sushi, har egentlig været de her træbordplader, I kan se her i finsk krydsvenér. Finsk krydsvenér er et meget interessant produkt, fordi det er næsten økologisk. Der er tilvækst i de finske skove, så vi også sender et grønt signal om at bruge nogle rigtige økologiske materialer. Men designideen i at bruge de lange stave, som man kan se i krydsvenéren, de kommer egentlig fra de japanske spisepinde, så det harmonerer meget godt med designet for en sushi-restaurant. Processen her var, at vi fik udleveret en restaurant, og 14 dage efter skulle den stå fuldstændig klar med opbygning af ny strøm og ny VVS, nogle nye gulvafløb ude i køkkenet. Vi skulle sætte nyt inventar ind og være klar til en åbning 14 dage senere, så der kunne åbnes her 20. oktober. Det gjorde vi. Opgaven blev løst.